Sådan. Goddag. Vi er simpelthen klar til dagbog nummer 2. Ja, lige præcis. Ja, vi starter med fakta i dag. Hvad der er sket. Fakta, ja. Vi kan starte med at sige, at det er den 31. maj. Og ikke den 32. Nej, vi har ikke noget, der hedder den 32. maj. Det tror jeg ikke. Nej, det har jeg. Jeg har kun noget, der hedder i hvert fald, jeg har haft design i dag, og der har jeg så fundet ud af, at sammen med Rasmus, der skal vi gå modopvisning. Ja, sammen. Det bliver rigtig spændende i hvert fald. Måske lidt gay, eller hvad? Nej, det er det faktisk ikke. Okay. Det er det ikke. Hvad skal I have top på, eller sådan noget? Nej, det håber jeg ikke. Selvom det kunne passe Rasmus rigtig godt at have sådan en top på. Det kunne være frækt. Ja, det kunne det faktisk. Nå. Jamen, hvad jeg har lavet der, jeg har lige været sammen med Jens Christian og Christian, vi var lige oppe i Brugt og Billig, og se om vi kunne finde noget skrammel deroppe. Ja, slap af, stille og roligt. Ja, stille og roligt. Ja. Men vi har faktisk meget, vi skal nå på programmet i dag. Ja. Det har vi. Vi vil gerne starte med, eller fra min side vil jeg gerne starte med at sige undskyld til Mia, på grund af EFB. det er en dyb undskyldning. Det var ikke meningen, at EFB de skulle ned i første division. Det er jeg ked af. Og Stine, du må også meget undskylde med, at vi prøvede at smide dig i søen. Det var da ikke med vilje. Vi var ellers tæt på. Det var vi. Og ja, vi vil gerne sende vores tanker et andet sted hen i dag. Vi har simpelthen taget en globus med. Globus, det tror jeg. Hvor er Danmark henne? Danmark. Det er, hvor det er der. Så kan vi op til Nordjylland. Nordjylland, det er lige her. Kan I se det? Til Dorte. Dorte og Linda. Ja. De bor lige der. Fra Unge Uge. Der var nogen, vi var sammen med fra Unge Uge. Det var faktisk rigtig hyggeligt. Ja. Kan I sige hej til dem? Ja. Hej. Så kører vi simpelten videre. Vi har Indien. Indien. Og hvis I kan se Indien. Kommer navnet Kasper frem. Lige der. Lige herovre. Kasper? Kasper. Kan jeg også sige hej til Kasper? Hej Kasper. Han kommer der fra Indien. Hej Kaspers familie. Kasper, hvor er det du kommer fra Indien? Hvad hedder det? Hvad hedder hovedstaden i Indien egentlig? Fordi, madrest, New Delhi. Er det derfra eller sådan noget? Underbukser. Nå, skam. Nå. Og så har jeg en dyne, som er Christinas. Altså, jeg kan ikke lige huske, hvornår det var, men hun tog i hvert fald min dyne, og så endte det så med, at jeg fik hendes dyne, og så har jeg sovet med den i 2 dage nu. Og jeg har så fundet ud af, at den er alt for kort til mig, fordi en dag, der var min fødder. Så du lider ikke lige frem med fodsved for tiden? Nej. Det er det, jeg siger, høje mennesker, de er så retarderede. Nej, de er ikke. Vel, Torbjørn? Nej. Torbjørn. Ja. Torbjørn. Joachim Hjort. Elevstævne. Det var godt. Det var fedt. Det var rigtig godt. Det var godt at se jer. Og alle I andre også. Det var rigtig godt at se jer alle sammen. Det var vildt fedt. Vi har i hvert fald savnet jer rigtig meget. Ja, så. Det har vi. Ja, men jeg synes, vi skal gå videre på programmet. Vi har simpelthen fået en gæst med ind i dag. Jakob Hansen. Kan vi lige få ham med ind i studiet? Ja, goddag. Tak. Hvordan går det i dit liv, Jakob? Jamen, det går da rigtig fint. Det gør det da. Får du pillet i noget og set på piger eller et eller andet? Nej, drenge. Drenge? Ja. Nå. Hvordan går det med dig, Jens Christian? I vores forhold, det er sådan set ved at blive splittet igen, fordi at der sker bare nogle ting, der sager en gang imellem, og så fordi jeg ikke gider at komme med og natterand og sådan noget, så. Og gider at holde i hånd med ham mere? Jamen, han er ved at få sådan lidt klistrede fingre. Okay, jeg tror bare, vi går videre. Men vi har sådan set noget helt andet på programmet også, som vi ikke fik gjort i går. Vi skal simpelthen have fejret Tigrids fødselsdag. Og dermed har vi taget nogle flag med. Og en cola. Cola. Ja, cola. Som vi Cola.
Værsgo, Jakob. Tak. Åben. Så jeg synes simpelthen lige, at vi skal fejre Siris fødselsdag. 3 gange hurra. Hurra! Hurra. Ja. Hurra! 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 Hurra. Hurra, Siri! Tillykke med Og fødselsdagen. tillykke med Tillykke fødselsdagen i med- går. i Det går, var, ja. det var hyggeligt. Tillykke med det. Sådan nogle fødselsdage burde man egentlig fejre noget mere. Det er ikke Tænker godt. jeg. Det er godt. Det er mange sparet. Jeg har jo ikke noget at kende. Nej, det er det faktisk ikke. Er det ikke, at man burde egentlig holde fødselsdagen noget mere? Ja, Det er det så gjorde man. hyggeligt. Jeg kunne godt have det 5 gange i året, hvis Ja. det var det. Det ville jeg Prøv ikke at tænke noget alt det kage, man med. Alle de Så blev gaver det også fedt. bare. Alle de gaver. Fedt. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, men det kan vi godt holde til. Ja, det kan vi. Ja, det er kun en gang om året. Vi har alligevel sådan nogle sexede maver. Sexpack. Sexpack. Oh yeah. Så skal vi køre videre til debat? Debat, ja. Vi har simpelthen en debat i gang. ID-Vox. Hvad synes I om det? Prøv lige at tjekke Benjamins ID-Vox ud, som han fandt i morges. Hvis I kan se det grønne i det, så er det muk. Hvad synes I nu om ID-Vox? Det er sådan ret, hvad kan man sige? Men det er rigtig godt, men jeg tror, jeg har haft den i et år. Du har vel forhåbentlig ikke haft det i hårdt, vel? Det grønne. Ja. Det håber jeg da ikke. Så har der sovet rimelig meget, hvis jeg har haft det. Så det håber jeg da ikke. Men det ved jeg aldrig, jeg har haft det i håret. Og vi har simpelthen også noget helt nyt at kunne fortælle. Jeg har lige været inde på internettet igen i dag og fundet på ekstrabladet.dk. Britney Spears kommer til Danmark. Gør Ja. Kommer hun til der? Ja, Britney Spears. Hun er jo pæn. Hun er pæn. Hun er køn. Ja. Hun er køn. pæn. Skal vi Hun er- lige hun er sige det på sønderjysk? Hun er køn. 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 Altså undtagen sådan nogle er skaldede, men altså ellers så Ja, er det ja. rimelig godt. Skaldede mennesker, de er grimme. Ej, jeg havde også overvejet det engang, men på grund af stor opfordring af Mia, så gjorde jeg det simpelthen ikke. Så jeg lod være. Typisk. Ja. Dumt. Ja, man skal aldrig høre på kvinder. Nej, Det burde man ikke gøre. det skal man altså ikke. Nej. Vel, Jacob? Der er faktisk ikke Det- noget det- fornuft i det dem, går galt. vel det? Ej, lidt fornuft er der i dem. Det synes jeg godt, det synes jeg godt, vi må give dem. Altså Ja, kvinder, de er jo altså- ligesom græs jo. Slås holde sne. Det var så lige dagens citat fra Jakob. Hvis nu man ikke havde damer, ikke? Så kunne også mænd altså ikke leve, synes jeg ikke. Så, Nej, det kunne vi. Så hvad skulle vi så gøre? Man kan ikke leve med, man kan heller ikke leve uden. Man kan, altså det Det er er så rigtigt. hyggeligt med damer hele tiden, rigtigt. synes jeg. Jamen, Jakob, vi siger tak, fordi du kom. Ja, det var så Ja. let. Kan du, Tak, fordi du kom. Ja, vi det ses var på et dejligt. tidspunkt. Det var dejligt. ja, må I? I morgen, der har vi en ny gæst i studiet, håber vi. Vi Forhåbentlig. ved ikke helt, hvem det er endnu. Vi ved ikke helt, hvem det er endnu, men vi overvejer det kraftigt. Og vi kommer nok med nogle flere ting på programmet. Så glæder jeg allerede til i morgen til at se det næste afsnit. Vi ses. I må have en fortsat god dag. Ja, hvad siger du? Og så må I, hvad var den, skulle jeg sige? Jo, hvis nu at I har lyst til at være gæst, så sig det lige til os. Ja. Så vælger vi nok, hvem det skal være. Så Det skal vi nok. Så, moin moin, og sønderjysk. moin.